hej. Goddag, goddag. Så Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. så er det episode 2. Ja, det er det. Af Diablo 3. Reaper of Souls. Reaper for Solle. Nå, skal vi komme videre? Ja. Yeah. Hvor vi slap fra? Skal vi Med at dø fuldstændig til monstre og så videre. Ja, det går nok, det går nok. Ja, jeg skal se efter. Okay, det går nok. Nu skader du en del mere, så det burde være nemmere. Det er ikke engang fordi det... Okay, deres spyd har faktisk pænt vildt stats i forhold til hvor vi er henne. Seriøst? Det er 13,8 damage per second og 10-13 damage og 1,20 attack per second og 4-5 holy damage. Ja, okay, det er pænt godt. Ja. Den her, det er bare en fed scene, synes jeg. Vi springer selvfølgelig over den, men stadigvæk. Kom her, drenge. Bum. Det er lige her, Bum. Jeg mærker, at jeg begynder at blændes. Ja, jeg kan også godt mærke, at jeg begynder ligesom at have lidt mere crowd control. Nå, der er han. Headcleaver, Royal Executioner. Okay. Han er simpelthen deres bødel. Han er kongefamiliens bødel. Skal vi ikke kalde ham Hans? Jo, det er Hans. Hej Hans. Det er simpelthen Hans. Og Hans, han er lige så meget liv som den der sommerfugl, vi dræbte før. Nå ja, det er rigtigt. Så, sang til Hans, du skal dø lige nu. Den bedste sang, jeg nogensinde har skrevet. Kan du lide den? Ja, hvor har du skrevet ned hen? Ikke nogen steder. Hvor har du så skrevet den? Du skal stille spørgsmål. Jeg har også meget, at Hans er forvirret om, hvem han skal angribe. Ja, det har jeg også med. Du skal ikke angribe mig. Wow, det tog længere tid end forventet. Så. Nu skal vi i gang. Er det bare mig, eller Deckard Cain, den mest awesome figur i alle spillene? Jeps. Men han dør desværre. Du kan ikke spoil noget. Shh. Okay, vi går ikke igennem historien. Jo. Vi går bare ikke efter historien. Ja. Vi går ikke op i historien. Så meget. Vi spiller bare hjem. Det er ja. Hey, jeg har fået Magic Dagger. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal bruge den til rigtigt. Ja, jeg kom til 10. Hvad står rune? Increase movement speed by 10%. Nej, tak. Damage you deal reduce enemy damage by 20% for 4 seconds. Selvfølgelig. Okay, sælger han noget godt? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg har i hvert fald smidt det ud, som jeg ikke skal bruge til noget. Så. Ja. Det går nok. Selv. Så ind i stash. Done. Nej, hvor er jeg smuk. Nej, hvor er det her stash smukt. det er bare legendary items alle steder. Garanteret. Glæder sig, du ser den her video. Det gør jeg ikke. Jeg kan allerede mærke, det gør jeg ikke. Jeg ser ikke den video der. Nå. Det gør jeg nok alligevel, men jeg håber ikke, jeg gør. Fordi så ender det i en tragedie. Okay. Og jeg får røven på komedie. Jeg købte nogle bukser af ham her. Det kan jeg. Du kan købe bukser. Brugbare bukser. Brugbare? Dum. Hvorfor er det lige pludselig så interessant? Fordi det er bukser, og de er brugbare.
Det er svært at finde sådan nogen i det her tidspunkt, eller på det her level. Egentlig ikke. Jeg havde ikke nogen bukser på før. Jeg har gået rundt med en pige uden bukser på. Hvad har jeg gjort? Du er selv en pige. Hvorfor var jeg ikke en dreng? Så kunne jeg have gjort noget sjovt. Okay. Kan du lide min ryg? Nej. Der er 2 Din spyd. ryg, det ligner virkelig bare noget sejt. Kan du lide min ryg? Ja, der er et skjold. Ja. Så bliver jeg i hvert fald ikke stukket ned bagfra. Nej. Kom så. Heidrik. Hvad hedder han? Heidrik Eman. Kommer I først nu? Hold now. Ja, han har bare den mest fantastiske stemme i spillet. Ah, Jo. Det har han. Ifølge mig. følge mig, der... Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men... Det er i hvert fald en person, du finder i en tønde på et tidspunkt i spillet. Nå, ham. Jeg kan ikke huske, om det er ham, der er gemmanden, eller... Jo, det er ham, der er med gems. Det er bare... passive skill. Jeg har fået passive skill. Jeg går i level 10. Jeg har også spillet 10. Så mangler vi hende her. Det bliver svært. Eller ikke. Heavenly strength. You can wield a two-handed weapon. Oh, nice. Wield one with... Det er fucking OP. Ja, lige nu der har jeg et one-handed weapon, så derfor så beholder jeg lige det der på. Ja, fordi ellers så vil den bare decrease. Ja. Men når jeg finder et two-handed weapon, der er bedre end det her, hvilket det som regel er, så tager jeg det. Det var en skam, vi allerede var gået i kamp, eller som jeg har beholdt det der. Så får man 5% mere attack speed, det glæder mig til. Flere penge. Okay. Ja. Your damage dealt is reduced by 20%. Okay. Det er da det værd for at kunne bruge et kæmpe tohåndsvåben. Ja. Eller... Det kan man på, hvor meget ekstra damage den giver dig, men... Men nu der har jeg bare en kniv. Jeg går rundt med en kniv og et skjold. Jeg går rundt med 2 spyd. Ja. Du er... Det er nok godt, at det er dig, som der optager, fordi du er den, der er mest spændende at se på. Tænker jeg. Du står meget midt inde i kampen og tager al skaden. Du er den, der har de sejeste abilities. Og du er også den, der går rundt og smadrer alting. Så man tydeligt kan se. Spiller vi performance lige nu? Gør vi egentlig? Det gør vi, ja. Vi spiller på 2. Hvordan fanden kunne vi så flække det der så hårdt? Rare. Altså, Jeg har aldrig fundet en rare så tidligt i spillet før. nej. Nej. Ja, nu er det ved at være lige når det er Torment igen, ikke? Ja. Ja, jeg har dem. Der er bare ild i dem alle sammen. Er det dig, der sætter ild i dem? Ja, det tror jeg da. Det er det. Okay. En sjov fire damage, de sætter ikke ild til targets her i. De sætter ikke ild til fjender. Medmindre at den siger det gør. Ja, det er så underligt. Oh ja. Yeah. Hvad har jeg fået? Et bælte, jeg heller ikke kan bruge til noget. Man kan tydeligt se, at det ikke er mig, der skader lige nu. Hvad sagde jeg? Hvad er det der, når du flyver igennem? Hvad er det, gør? Skader. Nå, ja, udover det, så efterlader det også sådan en effekt på dem, kunne jeg se. Hvad gør den effekt? Ja, Den laver ikke en effekt.
Jamen, det er måske bare for ligesom at vise, at du kørt igennem dem, og så kan du køre igennem dem igen. Eller hvad? Jo, det kan jeg godt. Altså, det der med at gå igennem enemies, det er bare sådan en ekstra detalje. Jeg kan bare placere dem lige, hvor jeg har lyst til. Og må bare derhen. Okay. Så du kan gå igennem stort set alting. Ja. Så længe det bare ikke er for tykt. Jeg regner ikke med, at der er noget, der er så tykt. Jeg skal lige have lidt mere. Og tak. Øjeblik. De små zombier først, please. Og der. Den herovre, please focus, please focus. Bare bruge det store, fordi så de springer, og så skader de mindre. Ja, lad os gøre det så. Level 11. Så kan vi lige køre lidt mere. Så, og jeg får smite. Smite? Ja, det er også et spil. Ja, det ved jeg godt. Det er et fint nok spil, men... Ja, jeg vil råde det til at skifte den ud meget hurtigt. Lad os se her. Smite. Smite enemies up to 30 yards away with holy chains that deal 100 weapon damage as holy. The chains break off and strike up to 3 additional enemies within 20 yards for 150% weapon damage as holy. Nu hvor jeg tænker over det, så er det faktisk kun i grund af at spille singleplayer, jeg ikke tog den. Egentlig ikke. Det er godt valgt. Catch on fire. Øjeblik, sweep attack, hvad er den her blazing sweep? Enemies hit by the attack will catch on fire for 120% weapon damage over 2 seconds. Og så udover det, så... giver den også noget weapon damage, jeg ved det sgu ikke lige helt. Måske ikke. Hvad pokker? Lad os prøve det. Hvad har jeg fået herinde? Mindre i healing, dog. Når jeg kommer level 17, så sker der noget meget dejligt for mig. Okay. Og så kan jeg opgradere både min basic attack og få mit... Lad mig bare sige, et af mine bedste angreb. Et af dine bedste angreb? Ja. Hvis det ikke det bedste angreb, jeg har. Det lyder ret godt. Er det den klokke der? Nej. Nå, okay. Nu kan jeg stå sådan her. Eller... Det er klokke, det hvad er mener du basic. egentlig med klokke? Ja, nu kan jeg bare stå og whip den for langt. Bare stå og piske den. Ja, det er fucking sejt. Ja. Og det er også så lidt mere crowd control. Så er der crowd control damage, du. Jeg skader lige lidt mere her. Det er utroligt, at de ikke har fået fikset det her bug endnu. Med at der er en pil, der peger ned, når du er herinde. Ja, det er så underligt, du skal ikke den vej. Og den pil, den giver ingen mening. Jeg har aldrig set den farve af pil før. Den pils farve før har jeg aldrig set. Det er når der er en ally derinde i den rum. Eller ikke, så peger den hen mod en ally. Nå. Den bug har været der lige siden starten af spillet. Hvor fanden har de ikke fået det fjernet endnu? Jeg har ingen anelse. Det er så at tage jer sammen. Det er det mest irriterende bugs, der findes. Jeg er allerede vild med smite. Meget brugbart. Med destruction. Men er det smite, der gør, så du kan slå på long range? Ja. Okay, så tror jeg fejler smiten eller. Nå, nej, det er til warrior. Jeg smite det er mit primary nemlig. Er det også primary det der, eller hvad? Ikke det jeg tænker på til warrior, det er hvad det hedder et andet ability.
Okay. Eller ability nummer 2. Nå, vi har fundet The Cemetery of the Forsaken. Lad os gå herind. Altså, Godt, nu har de gjort sådan det random, hvad for en man tager. Ja. Jeg har faktisk gjort spillet meget mere random, efter at der er egentlig næsten alle rum har 3 forskellige ting, at de kan være i. Så virkelig? ja. Det er fedt. Så det er fuldstændig tilfældigt, hvad for et af rummene du får. Det gør jo spillet meget mere spændende. Ja. Og det gør også bare sådan, at du ikke ved lige præcis, hvor alting er. Ja, og så hvis du er heldig, så altså, det gør det bare meget, så meget federe, hvis der er du heldig og finder det rigtige med det samme. Det synes jeg i hvert fald. Ja. Det er så sådan lidt belastende, hvis du skal sidde og lede i 100 år, hvis det er et stort rum. Men Ja, okay. ja, det er fint nok. God idé for folk til at blive ved med at spille spillet. Det er egentlig. Au. Du tog godt nok meget skade det der. Til gengæld så har du allerede fået det tilbage igen. Plus mere. Jeg brugte min heal. Nå, okay. Ja, plus at du har... du ved hvad. Life and hit, jeg prøver 5. Hvad siger du til min fire damage? Er den okay? Ja, den er fin. Den er bare lidt langsom at bruge. Ja, level 12. Jeg skal være stoppet med et angreb, før jeg kan begynde at bruge den. Fordi at jeg bruger mit primary, eller mit våben til det. Og når jeg skal bruge min ability. Så. Det er egentlig også pænt fedt, at de har gjort det nu. Så hvis du skal bruge dit våben til din ability, så kan du ikke bare lige gøre det midt i et angreb, for eksempel. Nej, det her ability, du mente med klokke. Ja. Nej, det er ikke den bedste ability. Okay. Normalt er bare ikke engang at bruge den. Du plejer normalt ikke at bruge den. Nå. Hvor langt er vi egentlig? Der er 17 og 40 sekunder. 17 og 40 sekunder. 17 minutter og 40 sekunder. Okay. Tilbage. Tilbage. Så kan vi godt nå det. Easily. Vi skal bare fat på den her klokke, så regner jeg med, når vi har fået... Eller klokke. Den krone her. Når vi er fat på den krone, så tror jeg, vi skal stoppe. Ærligt talt. Og vi kan tage en portal. Ja. Når vi kan det. Glæder jeg mig til. Så i hvert fald opnået noget. Yep. Blessed Hammer. Divine Verdict. Oh yeah. Så. Jeg skal lige tjekke det her. Til Shield Glare har jeg fået Divine Verdict. Blinded enemies take 20% more damage for 4 seconds. Vil det være noget? Ja. Så tager jeg den. Blessed Hammer. Summon a blessed hammer with that spins around you, dealing 320% weapon damage as holy to all enemies hits. Den prøver jeg lige. Lad os se. Hvis nu jeg gør sådan her så. Det er det der ability. Er den god nok? Jeg synes det er pænt lort. Hvis nu jeg står midt i en masse fjender. Stadigvæk, der er ikke rigtig noget crowd control over. Det er ikke fordi den ligesom slår dem tilbage. Den damage er bare. Så skifter jeg. Øjeblik. Sådan der. Skifter tilbage til den her så. Ja, den er... Den stunner der så meget ved. Yes. Og den giver også holy damage. Nej, den stunner forresten eller ikke. Altså knockback. Jeg kan ikke huske, hvad den egentlig var. Nej, den giver ikke knockback eller stunner dem.
Den skader dem bare. Åh. Altså, det er sådan lidt... Charge your enemy, bashing him and all nearby foes. Det bashing, det er hvor der de ligesom lige hurtigt flyver lidt tilbage, og så ryger de fremad igen. Det tager sådan en halv sekund eller noget for dem. Og så skader jeg sådan en del. Jeg giver 700% af min våbenskade, plus 300% af mit shield block chance som holy damage. Og så the shield shatters into other smaller fragments hitting more enemies. Og så får jeg sådan mere skade på af min rune. Ja. Yes. Klar. Fuck. Næste level, der får jeg noget virkelig brugbart. Virkelig brugbart. Ja, det gør så, at i stedet for 1 spirit i sekundet, så får jeg 4, og så får jeg plads til 50 ekstra spirit. Det vil sige, spirit det er din mana, på så må sige. Ja. Så er der ekstra damage. Det er min resource. Der er 20% ekstra damage på dem der. Jeg er fanget her, jeg dør. Er vi væk til død? Nej. Men det er snart. Eller død. Er du død? Nej. Okay, så er der ekstra damage på den der. Det er et tidspunkt som det her, hvor jeg er pænt glad for at være crusader. Du døde ikke, vel? Nej, men de her normale monster, de har fucking 7000 liv. Ja. Det siger du ikke. Hvad med lidt ekstra damage? Det lyder da. Det er meget brugbart. Så. Oh shit. Døde du? Nej. Kan jeg nå det? Øj, nej. 10% durability loss. Er jeg i live nu? Fuck this shit. Vi har dem nu. Yep. Ej, så ramte jeg ham ikke. Tak for heal. Opstand. Lol, hvad er det her en frozen? Ja, det er frozen. Let it go. Jeg bliver garanteret copyrighted på det der. Jeg er ved at dø her. Ved du hvad jeg synes? Hvad? Han lige skal prøve, hvordan det smager, så... Prøv sådan noget der. Du tænker ham lige nu, eller hvad? Jeg står bare og skyder fra baggrunden her. Oh yeah. Get flicked. Get flicked. Så. Kan du heale mig? Tak. Det er så brugbart. Det er ikke give mit skjold, ikke? Det er, at den giver ikke... altså, det er kun én person, den rammer, så dem bagved den. Ja, okay.
Det er det eneste, jeg ikke kan lide ved mit shield bash. Eller hvad det hedder. Jeg tror, det hedder shield bash. Ja, det er godt at sige det også. Det jeg tror, det hedder shield bash. Det går bare tilbage til starten. Ja, vi skal ikke den her vej. Okay. Hvor langt er vi inde nu? 9,5 minutter. Tilbage, eller? Ja. Oh. Jeg ved sgu ikke, om vi kan nå så meget i dag på det. Men Masser nu. jeg synes da godt nok, at vi har fået lavet noget. Ja. Vi har opnået noget. Trods alt, så har vi opnået noget. Vi kan Look at this axe. Det er vel ikke... Jo, Niklas, det er den rigtige vej. Ja. Yeah. The crown is close. Ja. Macklemore. Det mindste er det ikke en her, vi er op imod. Kun en, heldigvis. Okay. Er det der? Sådan. Jeg havde ikke lige fortalt min far, at jeg optog. Jeg havde ikke lige fortalt ham. Nå. Sådan. Jeg har ham i hvert fald. Okay, 4.000, 3.500. Han er ved at dø. Er det en han? Jeg ved ikke. Den er ved at dø. Kan vi ikke andet end fornærme den? Legendary. Sådan. Prøv lige at se. Står inde i... Legendary. Seriøst? Awesome. Det er det eneste, du har at sige til det. Ja. Look at me. I'm yellow. Ja. Du får legendary. Hvorfor har du ikke bukser på? Hej. Du har ikke bukser på. Jeg har. Nu har jeg ikke bukser på. Der er ingen forskel. Jo, lidt. Jeg kan ikke se. Det er bare ikke lange bukser, jeg har. Det er bare ikke lange bukser. Bare mig, der døde de hurtigt. Jeg er også level. Ja. Gjorde du sikkert. Eller også bare fordi dem her, de har ikke særlig meget liv. Sådan. Åh. Næste er snart level. Næste er level efter det her. Der er han. Chancellor Eamon. Men han er i familie med ham der, Eamon, Adric Eamon. Det må han da være. Vi er interesseret altså ikke for historien, men det, alligevel så snakker vi omkring den slags. Ja. Det var første gang, jeg havde mærket til det. Så dybt går jeg heller ikke ind i historien. Det er ikke sådan, men den er god. Ja, god historie. Mange detaljer. Ja. Man kan ikke mærke. Jeg stopper her, mens du står og soloer. Det burde være omvendt. Ja. Det der kæmpe store orange symbol ovenover ham, eller rød, eller hvad du kalder det. Hvad? Rød, orange, eller hvad nu du vil kalde det. Hvad er der med det? Symbol, det betyder, at jeg tauntede ham. Nej. Jo, det gør det ikke det? Nej, det er et af mine abilities. Det fatter jeg ikke rigtigt, fordi at det kommer hver eneste gang, jeg taunter.
så er det bare fordi, det har været perfekt timing. Yeah. Niklas, jeg er jo level 13, ikke? Hvilket du også er. Ja. Jeg er snart level 14. Niklas. Ja. Hest! Men det var kun lige 2 sekunder. Jeg vil gerne have noget mere duration. Town portal! Let's go back! Yeah! Det er så meget bedre. Skal vi sige det? I must try. Ja, der er 4 minutter tilbage. Ikke rigtig noget. Snak med ham her. Snak med ham. Sådan, så er det overstået. Ja, men det var... Yeah! Og kæft, man redde hurtigt egentlig. Det var hest for den her omgang. Det var hest på den her. Det var givet hest gid. Ja. Adventuring Royal Shield of the Lion. Jeg har fået et jeg ved ikke helt hvorfor det er så langt et navn, men det er til Crusader, det er pænt fedt. Så tak fordi at I så med. Det var faktisk pænt fedt det her, synes jeg ærligt talt. Det har været lidt intenst, synes jeg. Det behøver I ikke synes. Og hvis endnu en gang, hvis det er I gider, og selv hvis I ikke gider, så klik på den like på den der, ellers så kommer vi simpelthen og smadrer jeres hoveder ind. Så vær sød og gør det, ikke? Do it! For the vej. Farvel. Og vi lader.